Velkommen til The Weekly Startup Talk. I dag er vi taget på besøg over på Novi Science Park, hvor vi skal mødes med Christoffer i dag fra Ore. Hej Christoffer. Hej. Christoffer, I er egentlig en del, eller har været en del af et EU-program. Så vidt jeg husker, var det både startup-programmet og også Innovativ Vækst. Yep. Og er nu flyttet herover på Novi. Hvad er status for Ore for tiden? Jamen det er, man kan sige, vi har nok flyttet os fra det der med at være et startup til at være lidt mere etableret virksomhed. Ja. Hvor at der begynder at komme nogle penge ind udefra, Okay. heldigvis. Ja. Så man kan sige, så det vi er i gang med nu, det er sådan set at finde mere kunder og samarbejdspartnere i forhold til de produkter, som vi har. Okay. Hvordan har I været så heldige at få adgang til midler, altså penge, og hvad har det ligesom gjort for jeres forretning? Jamen man kan sige, vi kom rimelig hurtigt med i Innovativ Vækst, dengang vi startede, hvis vi startede helt starte med, og det synes vi skal. Ja. Og man kan sige, der fik vi nogle penge derigennem til ligesom at hjælpe os med at sætte virksomheden op i forhold til de både advokater og revisorer og alle de ting, der lige skulle til at starte med til at lave et sundt, man kan sige, startpunkt, hvor vi ligesom bygger virksomheden op fra. Ja. Og det kan vi godt mærke nu, når vi er ude og snakke med investorer og sådan nogle ting, også at det er vigtigt for dem i hvert fald, at vi har ejeraftaler, og man kan sige, selv strukturen i virksomheden er der, så vi har holdingselskaber og alt det her i forvejen. Ja. Okay. Og så man kan sige, derefter Innovativ Vækst, der søgte vi en endobooster i, jeg tror det var maj 2017, hvor vi så fik den i juli, og startede det program op i september, hvor vi ligesom ansatte en masse nye mennesker. Vi var 2, der startede det dengang. Ja. Hvor efter der hævde vi så nogle flere ind, så vi var 6. Okay. Så det flytter vel også noget ved, hvor meget I kan ligesom producere, eller hvor meget I ligesom kan opnå? Man kan sige, grunden til, at vi var nødt til at være så mange i vores eget hoved i hvert fald, det er for at være konkurrencedygtige i forhold til de andre firmaer, som er derude, der laver det samme, som vi gør. Okay. Fordi hvis vi ikke havde de kompetencer og ressourcer, som vi havde der, så ville det være umuligt for mig og Dennis bare at sidde og lave ting. Ja, løfte selv. Løfte selv, det ville ikke kunne lade sig gøre. Ikke i forhold til de ambitioner og de produkter, som vi gerne vil lave i hvert fald. Nej, det kræver nogle hænder. Det gør det. Ja. Og nu nævner du så det her med, at det I står overfor nu, det er at lykkes med at sælge det og få det udbredt. Hvordan takler I det, og hvad gør I for at få det solgt? Jamen, man kan sige, at vi bruger meget sådan noget, relationen, man kan sige, co-creation, man også kalde det, i forhold til, hvordan vi samarbejder med vores kunder. Vi ser det ikke som salg på den måde, men vi ser det som, at vi har et produkt, som giver noget værdi, og så skal vi sådan set hjælpe sig med at finde ud af, hvordan det passer bedst ind, fordi mine kunder, de kender deres virksomhed bedre, end jeg gør, så derfor er vi også nødt til at køre den på den måde. Og der er når man er ude i dag, det er svært det der med at sige, her er en kuffert, ikke? Her har jeg 3 forskellige ting, den her synes jeg passer bedst til dig. Ikke? Det er super svært i dag i hvert fald. Ja. Også fordi, at vores produkter måske også er en større sortning, hvor det er ikke lige sådan, det er ikke lige sådan, at lige siger, her er det så kører vi. Så. Hvordan kommer du i dialog med nye co-creatorer? Det er jo så, altså de kender ikke mig, kan man sige, så det er også der er nødt til at reach out til dem. Og det er jo sådan set bare enten i mail eller netværksmøder eller andre møder, kan man sige. Ellers er det også bare os, der bare tager telefonen og ringer til dem. Hvordan er det at skulle være pludselig meget opsøgende omkring ens produkter og levere en ydelse, der pludselig skal koste penge? Og... Ja, men altså, jeg vil sige, jeg er ikke super god til det, altså sådan i forhold til det der med at presse sig på. Ja. Og det ved jeg ikke, det er der ikke nogen af os indværelser, der er sådan på den måde, men det ved jeg heller ikke. Vi kommer også med, vi har også en anden tilgang til det i forhold til, så vores til at starte med, der er det ikke salget, man kan sige, vi siger ikke, at vi skal tjene 200.000 på den kunde her, for eksempel, eller 400.000, eller hvad det nu skal være. Ja. Vi går med ind og siger, at vi er nødt til at opbygge en relation og et samarbejde omkring noget, og så må vi sammen, høste det, der nu er og hente i sådan et projekt, så både de også får noget ud af det. Ja, det tror jeg, det er vi nødt til at have til at starte med, fordi ellers så er det for meget op ad bakke. Ja, så ingen pistolsalg, det er om at skabe relationer til folk og investere i tid og ressourcer i og egentlig bare møde nogle mennesker, og så over tid, så kan det så blive til et salg til sidst. Præcis, det er sådan, vi kører det. Interessant. Hvis du nu skal give et godt råd, eller komme med en eller anden form for anbefaling til nogle af de startup virksomheder, der er over i vores inkubator i dag, med at flytte sig fra at være en startup og til at være lidt mere veletableret en virksomhed. Hvad er det, du vil påpege så? Jeg vil sige, der er måske nogle flere ting, men det første, det vil være, at man skal ud og snakke med sit publikum, og det er kunder, man kigger på. Det er man nødt til, fordi ellers rammer du ikke. Jeg vil sige, det har taget os et år cirka at nå et produkt,
eller blive færdig med et produkt, hvor vi siger, at nu er det klart. Okay. Ikke til at måske lidt højere, mere end MVP, men det tager bare lang tid, ikke? Og det tager længere tid, end man regner med. Så kom ud tidligt og få kørt nogle tests på det her, se hvad er det lige, der virker, hvad er det, der ikke virker. Ja. Og så nummer 2 vil jeg sige, det er måske at være sikker på, at du har de kompetencer, du skal bruge i virksomheden. Ikke? Enten, det kan godt være, at man gerne selv vil have ejerandel, men man får måske mere ud af at splitte dem lidt ud på nogle kompetencer, som man har brug for. Okay. På udvikler eller grafiker, eller hvad det nu skal være, både for at hjælpe på markedsføring eller push der i starten. Og så 3, sørg for, at man kan sige, grundlaget for virksomheden ligesom er i orden, både på, altså juridisk set, at det der styr på, for det hjælper en i sidste senere hen, der vi kan godt mærke, at det ting går lidt mere smooth, kan man sige, når vi har det her. Fundamentet er, som det skal være. Okay. Ikke, det gør tingene helt lidt nemmere. Okay. Jamen, tusind tak, Christoffer, for din tid. Det var spændende at høre, og jeg håber, I vil lykkes med alt, hvad I måtte sigte efter. Det var den her uges Weekly Startup Talk. Jeg håber, vi ses igen om en uges tid. Hej hej.